Ja, hej, det er Simon. Jeg vil vise jer, hvordan man kan bruge Excel til at analysere binomial forsøg. Jeg sidder og kigger ud af mit vindue og lagt mærke til, hvordan bilerne kører og cyklerne kører nede på Østerbrogade. Og hver gang der kom 5 trafikanter forbi, så talte jeg op og så, hvor mange af dem der var biler. Og det har jeg så listet op her. Så I ser her, den første pakke af 5 trafikanter, der var der 4 biler. Så har der så tilsvarende været 1 cykel. Næste pakke af 5 trafikanter, var der kun 1 bil, og så har der været 4 cykler også. Sådan fortsætter det bare. Der har jeg siddet og holdt øje med sådan 30 pakker af biler og cyklister, der kommer der. Der er alle sammen bare 5 i hver pakke. Og det er et rigtig fint binomialforsøg, fordi det er sådan enten eller ting, sandt falsk. Enten er det en bil, eller også er det en cykel. Succes eller failure, afhængig af hvordan man vælger at se på det. Og det første man kunne regne ud, det var jo for eksempel, at man kunne spørge sig selv, hvad er egentlig middelværdien? Middelværdien af de her observationer. Og jeg er jo en doven mand, så derfor så beder jeg Excel om at regne det her ud for mig. Man taster middel ind, og så skal man angive, hvad er det for nogle tal, vi vil middle over. Og det er alle tallene fra A1 til A30. Så en parentes slut. Og så skriver den, at middel det er 2,63. Jeg kan ikke holde ud at se på alle de decimaler, så jeg skynder mig og sige, at jeg vil leve med 2 decimaler. Så nu står der med 2 decimaler efter kommaet. Det er fint nok. Godt. Når jeg ser på sådan nogle pakker af 5 trafikanter, så kan der jo komme lidt forskelligt ud. Der kan være, der kommer en pakke med 0 biler. Og der var en med 1 bil, og nogle pakker med 2 biler, og 3 biler, og 4 biler. Helt op til 5 biler er selvfølgelig muligt. Så kan man sige, at det er antal biler blandt 5 trafikanter. Ja, okay. Trækker lige den her lidt ud. Der. Nu kunne jeg jo spørge mig selv, hvad har egentlig hyppigheden været for sådan nogle observationer? Jeg er igen en doven mand. Jeg kunne selvfølgelig sidde og tælle dem op. 1, 2, 3, 4, 5. Men jeg kan også bare bede Excel om at gøre det. Det skal jeg igen lige med. Og så beder jeg den om at tælle. Hvis at så skal jeg angive et område, står der. Det er jo i det her område her. Det er mine data. At i det her område her, der er der, lad os sige, en nuller. Så klikker jeg på 0 her, og der stod jo et 0 allerede. Det er fint. Så der er den talt op for mig. Der var 2 af de her pakker, 5 trafikanter, hvor der var 0 bilister i. Godt. Og det er jeg jo interesseret i at få gjort for dem alle sammen. For alle muligheder. Fra 0 til 5. Så jeg sætter lige sådan nogle dollartegn ind her i mit område, fordi det låser området, når jeg gør det følgende her. Jeg trækker nemlig ned nu her. Så kan vi se, nu er de her A-værdier, de er de samme hele tiden. De har ikke forandret sig. Men det, der har forandret sig, det er den sidste værdi, der er herovre. Og det er præcis det tal herovre. Så i den her række her for eksempel, der fortæller den mig, at den har været over til, hvor mange observationer herover der var, der havde værdien, som står i D6. Og det er jo 4. Så hvor mange observationer var der med værdien 4? Dem var der 7 af. Okay. Så nu har jeg altså fået regnet hyppighederne sammen for mig. Det er jo fint. Så kunne jeg kunne lave et lille tjek jo. Jeg ved jo, der er 30 observationer, så hvis jeg tager alle hyppighederne og lægger dem sammen, så skulle det jo gerne give 30. Så lad os prøve at se det der her. Jeg summer alle tallene, som er under hyppighederne her. Spørg,
Ja, sørme, jeg fik 30. Ja. I virkeligheden er ikke så overraskende. Godt. Så kunne jeg jo sætte mig for at regne. Jamen, ja, vi kunne plotte de her ting først. Skal vi gøre det? Godt. Så nu markerer jeg de her hyppigheder, og så siger jeg, at jeg vil gerne indsætte et søjlediagram. Upti. Så er de plottet her, hvor mine hyppigheder. Den har så valgt at tælle dem op fra 1 til 6. Det gør den helt automatisk. Og det er sådan lidt irriterende, for jeg vil egentlig gerne have, at de løber fra 0 til 5. Fordi det var antallet af biler, der var i de her pakker af 5 trafikanter. Men jeg højreklikker bare på figuren og siger vælg data. Og så står der her, den vandrette kategori, den kan jeg, det er også det, vi kalder x-aksen. Den kan jeg så redigere. Det trykker jeg på, og så skal jeg bare markere, hvad jeg skal have derinde. Jamen, jeg vil jo gerne have den her række her. Så trykker jeg OK. Så nu har den skiftet ud. Nu starter den ikke med 1, men med 0, ligesom den her række herover. Så nu har den rettet det til. Det er altså mine hyppigheder nu. Og min x-akse, den passer. Det er fint. Nå. Men det kunne også være, at jeg var interesseret i at regne mine frekvenser ud. Altså, med hvilken frekvens optræder det, at der kommer 0 biler kørende forbi mit vindue. En pakke på 5 trafikanter. Og det regner man jo ud ved at sige hyppigheden. Det vil så sige i det her tilfælde de her 2. Divideret med antallet af observationer. Det vil være de 30. Og i det her tilfælde, der har vi jo igen den her interessante ting, at jeg er egentlig interesseret i, at E2 i det her tilfælde skal forandre sig. Men jeg skal dividere med det samme tal hele tiden, og det er de 30. Så jeg vil gerne låse de her 30, det vil sige E9 skal jeg låst, og det gør jeg ved at sætte sådan et dollartegn der. Haps, så er den låst, og det betyder, når jeg trækker ned her, så kan I se her, at E9 bliver bare stående, men de her E3, E4, E5, de fortsætter. Det er jo belejligt, og jeg kan ikke holde ud at se på alle de der decimaler, så det får vi lige byttet ud med 2 decimaler efter kommaet, og så kan vi jo godt lide at centrere tingene. Nu har jeg altså regnet frekvenser nu. Udmærket. Nå. Nu kunne det jo også være interessant at prøve at beregne, hvad sandsynligheden er for, at man får en bil kørende forbi sit vindue. Og der ved vi jo fra en binomial fordeling, at sandsynligheden, den kan man regne ud ved at tage middelværdien, og så dividere den med antalsparameteren, den vi normalt kalder n, og som i det her tilfælde er 5. Så lad os lige lave det regnestykke. Så vi siger altså middelværdien der, divideret med 5, fordi antalsparameteren er 5, der får jeg de her lidt over en halv. Og igen, jeg bliver træt af at se på alle de her decimaler, så den regner med alle decimalerne, men vi behøver ikke at se. Godt, så nu har jeg altså min sandsynlighed. Så nu kan jeg bede Excel om at beregne min binomial sandsynligheder. Sandsynligheder. Ja. Og igen, jeg er en doven mand, og Excel har den her funktion liggende inde, så jeg behøver ikke at gå i gang med fakulteter eller noget som helst. Jeg kan bare skrive binomial fordeling. Og så skal jeg først angive, hvorfor en værdi jeg snakker om, og det vil jo i den første række her være værdien, at der er 0 bilister. Og så skal jeg angive, hvor mange forsøg der er, og det vil i vores tilfælde svare til, at det den spørger om, det er antalsparameteren. Så jeg siger, at det er jo 5 i det her tilfælde. Så vil den også gerne have at vide sandsynligheden, meget naturligt. Men den havde vi jo estimeret, den havde vi jo beregnet på baggrund af, at vi antog, at det var en binomial fordeling. Og så spørger den, om den skal lave den almindelige eller den kumulative fordeling, om det er den skal beregne. Og vi er interesseret i den almindelige, så vi vil gerne
ikke have den kumulative, så vi skriver falsk her. Så får vi ikke den kumulative, men altså en helt almindelig binomial fordelingsværdi. Og igen, det kunne være rart at trække det her ned. Hvorfor nogle parametre skal vi nu variere? Jamen, e'erne skal variere. Og den her skal ikke variere. Sandsynligheden skal bare være den samme hver gang, så vi skriver sådan en lille dollartegn. Men D'erne, de må godt rykke hver gang. Så nu ser det fornuftigt ud. Nu kan jeg lige trække den ned. Haps. Og igen, det er umuligt at få overblik, når der er så mange decimaler. Så vi rykker lige ind og centrerer. Så nu har jeg mine binomiale sandsynligheder. Godt. Og mine frekvenser. De er altså beregnet ud fra vores hyppigheder. De her, de kommer ud fra, at vi har antaget den binomial forsøg, og at vi har beregnet, hvad middelværdien er, og hvad sandsynlighedsparameteren er. Så lad os prøve at plotte det. Så vi vil gerne indsætte en graf med 2 søjler, ikke? Så jeg markerer de her 2. Det skal være på vores y-værdier. Det. Okay. Og igen så har jeg det samme problem nu, at min x-akse den løber fra 1 til 6, og jeg vil egentlig gerne have den til at løbe fra 0 til 5. Så jeg kan gå ind og vælge data, redigere min vandrette kategori, markering, upsi bum, nu løber den fra 0 til 5. Det vi ser her, det er de blå søjler, det er frekvenserne. Og hvis vi kigger på grafen herover, så ligner det jo til forveksling den blå søjle herover. Skalaen her er blot anderledes. Og det er jo fordi, at frekvenserne er præcis hyppighederne bare divideret med et tal, i det her tilfælde 30. Så det er bare en skaldering af de her tal her. Så de skal have den samme form, og det har de jo så heldigvis også. De her sådan lidt rødlige søjler, det er jo så mine binomiale sandsynligheder, som jeg har fundet ved at benytte den beregnede sandsynlighed. Jeg kan se, at de følger faktisk meget pænt. Så det jeg ligesom kan konkludere ud for det her, det er jo, at jamen, sandsynligvis er den opførsel, jeg ser ud på min vej, binomial fordelt. Så det vil sige, bilerne og cyklisterne kommer uafhængigt af hinanden og med en konstant over tid sandsynlighed. I hvert fald inden for det tidsrum, jeg har studeret fænomenet og så uledes. Men alt i alt, så ser det ud som om, at det her opfører sig meget pænt som en binomial fordeling. Ja, jeg håber, I fik noget ud af det. Hej hej.